Mere end 10.000 kunder har siden 2003 valgt at bygge Frequence højttalere eller dele herfra. Kulminationen på dette, den foreløbige kulmination, er blevet til BD7, som I ser her i baggrunden. BD7-2. Vi skal se, hvordan den bliver bygget fra start til slut. For hvis I kan gøre det, så kan jeg også. Og jeg kan gøre det uden at bruge snedkerværkstedet, men bare ved at stå her i stuen og udendørs. Lad os komme i gang. Vi har altså besluttet at bygge BD7-2. Vi har været i byggemarkedet og fået skåret noget MDF-plade ud på mål. Allieret os med en tube lim, tommestok og en vinkelmåler. Vinkelmåleren er god at have, når vi sådan lige skal sætte pladerne her lige. Der skal afstivninger i, der skal lidt mellemstykker i og sådan noget der. Men det er ikke svært. Når vi nu samler de her plader og mellemstykker og afstivninger og sager, så er der altså ikke behov for at bruge søm og skruer. Det giver dig kun en straf bagefter, når du skal til at spartle det hele op igen. Limen den holder, og den holder alene. Det der er vigtigt, det er, at du har nok skruetvinger til at presse det sammen. Så sørg for altid at alliere dig med masser af skruetvinger. Det er en god ting. Nu står der her 57 cm ned, skal vi have den næste afstivning her. Lad os prøve at sætte den på. Så vi måler 57 cm heroppe fra toppen. Og den har vi lige her. Det er altså til toppen af den næste afstivning, der skal være. Og vi ved, at MDF-pladen er 19 mm tyk, så vi markerer lige til den anden side også her. Det bliver så omkring 59, så 57 og 59. Så er vi lige vinklen her og sætter på, fordi så er vi sikre på, at vores afstivning kommer til at sidde lige. Og vi ved, hvor vi skal lægge vores lim her. Og det er sådan set bare at køre en streg på hele vejen igennem, sådan der. Og så har vi vores stregmarkering, som gør det nemt lige at sætte den her helt rigtigt. Sådan der. Og når vi har den helt rigtigt der, så sætter vi lige vinklen på, så den står vinkelret og stadig inden for stregerne. Og det gør ikke noget, at limen den kører ud over her. Der er heller masser af lim, fordi det bliver alligevel presset sammen, og så virker det bare som en fuldstændig tæt pakning bagefter. Og så er det ellers på med sidestykke. Bare læg det løst. Du kan altid styre det til. Og lige rette det pænt ind. Og der synes jeg, at det er rarest, når man ved, at det flugter heroppe i toppen af højttaleren, fordi bunden den kommer man aldrig til at se. Det bliver jo en sokkel. Men lige få det pænt plant med herop, og så sørg for, at det ligger lige til på alle endestykker her. Og hellere endestykke lidt indenfor, end at det rager ud. Hvis det rager ud, så skal du altså lige puste af, inden at du kan sætte forside og bagside på kabinettet. Og det er som sagt en god idé at lige styre toppen til først. Og så hvis du så diagonalt på den, sørg for at den herovre, den ligger lige hvor den skal ligge. Sådan der. Og så spænder den til. Så går det ret hurtigt med resten. Hele tiden lige tjekke, at den er fin i begge sider. Sådan der. Og så er det ellers bare derude af en skruetvinger. Alle de steder, hvor der er en afstivning, der går igennem højttaleren, der skal vi lige have lidt pres på. Bare spænde godt til. Og du har cirka 4-5 minutter, før at limen den går ind og låser materialet. Og som sagt, det er altså stærkere end søm og skruer, når vi limer det. Og har man nok skruetvinger til det, så kan man også lige give det her. Fordi vi har jo sådan en afstandsstykke herinde, eller rumopdeler. Så den kan også godt lige tåle lidt pres. Sådan. Og så en hernede i bunden. Nu er det bare at vente en time igen. Og så er vores kabinet faktisk klar til at sætte en forside på, eller en bagside. På det her kabinet, der vælger vi
at sætte bagsiden på først. Men før vi sætter bagsiden på, så skal vi altså lige have lavet dæmpemateriale herinde. Det her, det er jo også en del af hele baskabinettet hernede, hvor de to enheder kommer. Den volumen, der er heroppe, den er regnet med i kabinetvolumen på basenhederne. Men lige før vi lægger dæmpematerialet i, så skal vi have boret 2 huller. Vi skal have kabel ud til mellemtonen og kabel ud til diskanten. Og det samme det gælder hernede i bunden. Der har vi et hul til bas og mellemtonen og diskant. De 4 kan vi lige så godt bore op med det samme. Fordi det er jo sådan, at vores delfilter, det skal ligge hernede i bunden. Så er det helt fri for at være nærheden af magneter og metaldele på enhederne og sådan ting. Og det er nemt at komme til, hvis vi en dag skal ind og opgradere et eller andet i filteret. Dæmpematerialet er vigtigt for højttalere. Det er det, der sørger for, at vi ikke har resonans i kabinettet, når vi spiller. Og får sådan nogle uønskede bilyde på alle tonerne der. Når det er basreflekskabinet, så skal der ikke så voldsomt meget dæmpemateriale i. Men vi skal dog alligevel have lidt. I BD7-2, der bruger vi skum, som vi har købt på Hornslet Kabinetsfabrik. Det skulle egentlig have siddet i ProArc og Godot-højttalere og JBL og sådan nogle ting. Men det kan vel egentlig også godt bruges her, og det er nemt at arbejde med. Vi skal lige have lagt et lille stykke her i, før vi kan sætte en bagside på højttaleren. Så vi måler op her, 31 x 19. Det er sådan cirka det, vi skal bruge. En almindelig standardkniv, så er det længe fint. Og så er det bare lige at skære. Sådan her. Og så har vi det stykke, vi skal bruge, der passer ind i feltet her. Vi bruger bare det samme hvide snekkerlim, som vi har brugt til at samle hele kabinettet med. Og kommer lidt på her. Det skal jo sidde der de næste 20 år, mindst. Så det kan vi godt gøre lidt pænt. Ind med den her. Sådan. Og så husker vi lige, at vi har jo 2 huller til kabler hernede til mellemtonen og diskant, der skal ud. Og der kan vi sådan lige mærke her igennem, hvor de er henne. Og så lige skære en lille slis der. Så vi kan få kablerne ud igennem her. Og så lad os få trukket kablerne igennem. Fordi det kan godt være lidt svært lige at få dem loopet ned igennem de her huller, når først den er samlet. Sådan. Og så ned her. Og helt ned til de huller, vi lavede i bunden af højttaleren. Og så kan vi jo lige sætte en lille kabelbinder omkring her, sådan at der ikke er noget, der giver nogen mislyd, når vi spiller højt. For der kommer meget tryk på i kabinettet her. Og så husk lige, at hver gang du laver hul til kabler i højttaleren, så skal du lige have lukket med silikone omkring helt tæt på, hvor kablerne sidder. Det kan du gøre fra den anden side her. Det er sådan set lige meget, men det er en god idé lige at så trykke en klat silikone ned i hullerne omkring kablet. For så kan der altså komme mislyd, og kabinettet bliver ikke helt tæt. Lige før vi limer bagsiden på, så skal vi også lige huske at tjekke, at der ikke er nogen af de her mellemstykker her, som stikker op over. Og det ser sådan set fint ud på dem her. Men her, der er faktisk lige en tiendedel op over. Og det betyder, at den tiendedel skal jeg altså lige pusse af, før jeg kan lægge min bagside på. Det kan smutte en lille smule, når man limer, men det er ikke ret meget. Hvis I undrer jer over, at jeg har skiftet skjorte, så er det fordi, vi er på dag 2 i projektet. Den første dag, der tog vi ud i byggemarkedet, hentede pladerne og fik samlet en stor del af kabinettet. Siderne og top, bund, afstivninger og mellemplade heroppe. Så havde vi lige de her, der skulle fræses lidt ned. Og det har vi gjort, som så at pladerne nu kan ligge helt tæt ind til. Så lad os få lige med en bagside på. Som en lille bonusinfo, så kan jeg sige, at ternede skjorter, det er langt det bedste at arbejde i. Og det er faktisk sådan, at jo grovere tern man har på skjorten, jo grovere arbejde kan man lave. Så jeg ved det, fordi min bankmand, han har meget sådan fine tern på, og han laver sådan nogle meget fine ting, metal og sådan noget. Og hvis man går ud i en skov og arbejder, så har man altid grove tern på. Og sådan noget. Så i dag så skal vi også ud og arbejde. Vi skal lige med de her ting på her færdige, og så er vi sådan set klar til at komme ud og gå i gang med noget værktøj og lave noget larm.
Men lad os lige lime den her på først. Det er altså bagsiden, og det er bare det samme. En god pølse af lim på alle overflader. Alle endestykker her. Og sørg for, at limen den er forbundet helt i alle punkter, så når det presser sammen, så er der ingen steder, der kan komme luft ud igennem. Jeg tænkte på, at nu hvor vi var inde og snakke omkring bankmand, så er det jo faktisk utrolig billigt, når man laver sine egne højttalere. Sammenlignet med, hvad man ellers skulle give for tilsvarende enheder og kabinet, delfilterkomponenter. Det der sidder i sådan en som den her, som koster 9.500 for et kit, det skal du typisk ud og give omkring 30.000 kroner for, sådan set højttalerne, når de er helt færdige, hvis du skulle have tilsvarende kvalitet. Så der er bestemt noget at komme efter, når man gør det selv. Jeg skal nok komme lidt mere ind på det, når vi kommer lidt længere i projektet her. Nu skal vi have spændt den her fast, og der er altså masser af skruetvinger. Du kan ikke bruge for mange skruetvinger. Og det skal bare spændes godt sammen, så limen den virkelig bliver presset ud. Og den overskydende lim, der kommer, den tør man lige af bagefter. Prøv at lægge mærke til, at når jeg spænder her, så kan jeg se, hvor meget lim den begynder at trække ud igennem heroppe. Og efter en time, så kan det her aldrig nogensinde rives fra hinanden igen. Og det er altså igen uden søm og skruer. Nu ligner vores højttalere stort set et pindsvin i parringstid. Og det er godt. Det her, det skal nok blive godt. Det bliver i hvert fald helt tæt, og det bliver solidt. Så skal vi lige tørre den overskydende lige med her. Ikke fordi det betyder helt så meget på den måde, at jeg skal vise jer med finish her. Se, imens den tørrer deroppe, så kan vi jo lige så godt få lagt noget dæmpet materiale i den her. Og jeg er lige begyndt her, men det er bare at skære ud i plader, der passer til rummene her. Brug en standig kniv og lige snit, og så lim fast. Det er meget, meget nemt. Og i et basreflekskabinet skal der ikke dæmpes voldsomt meget. Men heroppe, hvor vi har mellemtonen, der skal du altså have dæmpet hele vejen rundt og bagsiden herinde. Og så lige husk at gøre tæt herinde omkring kablerne med en lille smule silikone. Så vi sætter det altså her på siderne og herinde på bagsiden. Og så lige et stykke i bunden. Men heroppe med mellemtonen, som sagt, hele vejen rundt. Nu har vi ikke længere resonans i kabinettet. Alle rum er blevet dæmpet. Her på mellemtonen er der blevet dæmpet lidt mere end her, hvor basserne er. Og det er igen, fordi det er basreflekskabinet, og det skal ikke overdæmpes. Så har vi fået isoleret begge kabinetter, og vi er klar til at sætte den sidste side på. Nemlig forsiden, den man også kalder for en baffel. Før vi gør det, så er det en god idé, på den her model i hvert fald, at lige skrive i bunden, hvad der er front og hvad der er bag. Så vi skriver lige med det samme her. Her oppe, der er front, fordi det kan vi nemlig ikke se, når det er, at vi har sat den her plade på, så ser højttaleren ens ud fra begge sider nemlig. Så husk lige at markere front og bagside. Det er så omvendt heroppe, front og bagside. Og det er på vanlig vis hyldelsen af lim. Godt ind over afstivningen og godt fat hele vejen rundt. Ingen huller. Det er samme procedure som på de andre sider. Når den her side den er færdig limet, så er vi sådan set klar til at begynde på finish på kabinettet. Og der vil jeg vise jer, hvordan at man kan få den her lange overgang herude til at blive fuldstændig perfekt. Det koster et værktøj til 300 kroner. I stedet for vælger vi at bruge den her ting her. En ganske almindelig håndholdt rundsav. Vi har vinklet 15 grader her på landet. Passer sådan cirka med stregen her. Midt for på den MDF-tykkelse vi har her, der skal centerstregen gå igennem. Så får vi super flot design på højttaleren. Og så får vi forærende en flot overgang på hele stykket her.
Så væk med den her i første omgang. Og lad os få lagt et land op her, vi kan styre efter. Lige med den her rundsav, så passer det med, at vi er 6 cm inde her. Det er den afstand, vi skal have fra vores land og ud til kanten. Og se, det støver jo ganske forfærdeligt. Det er derfor, det er bedst at stå ude med det. Og sådan en dag som i dag, det er faktisk kun omkring 2 grader, så det er halvkøligt. Men det regner jo ikke, og det blæser ikke voldsomt, så det er fint vejr til at lave højttaler i. Og tjek lige resultatet her. Der bliver ingen samlinger at mærke, når først vi lige har pusset det her over med sandpapir. Helt perfekt. Så har vi fået skåret alle 4 hjørner på højttaleren. Der begynder at komme lidt form og design på det nu. Jeg er ikke hverken tømrer eller snedker, men det her, det er ikke noget, der afskrækker mig. Og hvis ikke du selv kan, så er der garanteret en i familien, der lige kan hjælpe dig med den her del. Så kan I lige gå og få et par hyggepilsner, mens I går og bygger lidt på det en weekend. Lad os komme videre. Nu er vi nået dertil, hvor vi kan begynde at slibe. Og jo pænere vi laver vores slibearbejde her, jo nemmere og flottere bliver malerarbejdet bagefter. Og der er faktisk ikke ret meget, der skal til. Jeg vil tro, at finisharbejdet på sådan et sæt her, sæt 1 til 2 timer af til det, så burde det faktisk være okay og klar til, at vi kan lave huller. Udover lige siderne her, så sørg lige for at få slebet toppen her godt på den pusse, så ikke du kan mærke samlingerne her. Se, nu er vi jo nået dertil, hvor vi kan begynde at montere vores enheder. Og det første, der skal gøres, det er, at der skal mærkes op i kabinettet her. Præcist, hvor der skal skæres ud til enhederne, og hvilken diameter det skal have. Vi begynder med at mærke op, hvor midten af vores front, midten af vores baffel, den er henne. Og når vi måler her, så siger vi, at der er 19, og halvdelen af 19, 9,5. Og der sætter vi lige et mærke. Og der skal du være rimelig omhyggelig, når du laver det her. Og vi laver også lige et punkt hernede, og det var også 9,5. Så når vi har et centerpunkt her og et centerpunkt her, så kan vi lave en streg lige igennem. Og så er det sådan set bare at sætte en markering for, hvor hver enkelt enhed skal sidde henne. Så har vi de centerpunkter, vi skal bruge til vores cirkelstyr. Og på tegningen, som du finder på vores hjemmeside, der kan vi se, at den første enhed, den der sidder øverst, det er mellemtonen, den skal være 12,5 cm nede fra udvendig top. Så vi går ind og laver en markering 12,5 cm ned. Sådan. Og diskanten 25,5 cm fra udvendig top. Den markerer vi lige her. Og den øverste bas 46 cm ned. Den tager vi lige her. 46. Bemærk, at jeg har taget en mere fintærende skjort på i dag. Og det er jo godt nok, fordi det er sådan lidt finere arbejde det her. Lidt mere puslearbejde. Så vi behøver ikke have den store grovternede skjort på i dag. Det er en rigtig god idé at have enhederne ved hånden, når du når til det her stadie i byggeprocessen. Fordi du kan jo lige gå ind og kontrolmåle på enhederne. Mellemtonen her 120 mm. Og så er det en god idé, at det hul, som vi fræser ud her, at vi lige giver det en halv til en hel millimeter mere, for at der er plads til lakering og sådan ting. Så skaller den ikke af, når du trykker enheden i. For at være helt sikker på ikke at lave fejl, så er det faktisk en god idé at tage en passer og lige markere 2 punkter, hvor den skal gå til, fordi det kan vi bruge til at indstille vores cirkelstyr efter. Og heroppe der var det 12 cm, lige godt og vel. Og det vil sige, at vi tager 6 cm på radius, og så lige en ekstra chat til maling.
Og så markerer vi her centerpunktet, og så bare lige, vi har et sted, hvor vi lige kan styre ind efter. Hvis du føler dig mere tryg, så kan du også tegne hele den udvendige cirkel op. Og så gør lige dig selv den tjeneste at skrive på, hvor meget enhederne skal undersænkes. Fordi det har jo noget at gøre med, hvor vi skal stille vores højden på vores fræsebit i forhold til cirkelstyret. Så tag lige og så tjek den undersænkning. Bemærk, der er jo på wavecore-enhederne, der er jo pakning, og den bliver presset lidt sammen. Så du skal egentlig bare tage metaldelen herude, og så sige, jamen godt, så mellemtonen, den undersænker vi med 5 mm. Så er alle enheder mærket op. Vi har skrevet radius 6 på mellemtonen, og 5 mm undersænkning. Radius 5,75 på diskanten, 4 mm undersænkning. Radius 9,1 på bassen, 6 mm undersænkning. Og igen det samme i bassen mere. Så er vi faktisk klar til at få boret centerhullerne til vores cirkelstyr. Men tjek lige den her enhedsbestykning. Det er Wavecore Balance Drive, rigtig lave bølge, fibermembran. Det er en mellemtone med stort motorsystem, diskant med waveguide, kammer. Alt sammen det er bare konstrueret så lækkert og så rigtigt, og så er det til en ganske overkommelig pris. Der er ingen tvivl om, at Wavecore de stormer frem i dag. De sidder i blandt andet Audiofysik højttalere, som jeg personligt rigtig godt kan lide. Problemet er bare, at en Audiofysik højttaler i den her størrelse, den ligger vel omkring 50.000 kroner for et sæt. Så skal vi ikke lige få lavet nogle huller til dem her, så få dem til at spille. Men før vi kan komme til at spille, så har vi lige et stykke vej endnu. Vi skal i hvert fald have boret hullerne op her til styret. 5 mm bor. Helst ikke større, fordi så får du slup i dit cirkelstyre, og ikke mindre, fordi så kan du ikke få noten i. Så 5 mm. Det er altså vigtigt, at det hul du borer her, at det sidder lige i midten, fordi ellers så kommer dine højttalere til at sidde lidt skævt. Og det er der faktisk ikke plads til, når vi kommer ned til basserne hernede. Så er vi igen rykket udendørs. Det støver jo, sådan noget her. Vi begynder med at lave de 2 huller til bassen hernede. De skulle være 182 mm eller 18,2 cm i den ydre. Og så skal de undersænkes med 6 mm. Så vi kan lige starte med at se, om dybden her, den passer. Og den står på 5 mm. Det vil sige 1 mm mere skal vi lige have trukket landet herop. Så passer det. Se, nu måler den 182 mm. Og denne her, i dybden her, den er også, hvor den skal være. Så nu hvor vores overfræser den er indstillet rigtigt, så kan vi lige så godt lave alle 4 bashuller med det samme. Så vi tager i begge kabinetter. Der er ingen grund til at skulle til at justere en gang til. Og på bassen, der skal vi have mindst 12 mm og gerne 14 mm herude fra kanten og ind. Så vores stiksav, den kommer altså til at køre cirka her. Så vi skal fræse en lille smule mere af, men det er nemt. Det er bare lige at så sænke radius på bitten en lille smule, og så køre en gang mere. Og på diskanten deroppe er det 8 mm, og på mellemtonen 10 mm. Og 10 mm, det er den bit, vi har brugt her. Så det afhænger altså lidt af, hvor stor bit du har. Hvorvidt der er behov for at køre 2 gange. Det er altså kun på basserne på den her, og vi har brugt 10 mm fræsebit. Og se, så er vores udfræsning større, end den er her. Så nu kan vi komme til at lave præcis det gennemgående huldiameter, vi skal bruge. Og så er det på med hørebøfferne igen, og så få skåret ud. Husk nu, at hullet skal være stort nok til, at højttalerenheden kan komme igennem, men vi skal have nok materiale herude, til at skruerne kan få fat. Sådan der. Fuldstændig perfekt i kanten.
Der er pakning på, så den ligger med en lille smule overhøjde nu. Men det er snart vi spænder, så kommer den ned og ligge helt rigtigt. Se, nu er vi nået til den sidste del af kabinetopbygningen. Vi mangler at sætte en basport i, og vi mangler at få terminaler. På tegningen her kan vi se, at porten den skal sidde 91 cm nede. Så det mærker vi op til. 91. Der. Og så finder vi lige centerpunktet også. Terminalerne kan vi vælge at sætte hernede. Og vælger vi den almindelige udgave, kan vi bruge standardterminalen. Og der skal bare bores for med et 5,5-6 mm bor. 2 huller, som her. Og så har man sine terminaler siden der. VBT-stikkene her, de er meget lækre, men de er ikke helt så lange som de andre stik. Som sagt, man kan investere i en VBT-plade og montere her. Men den er rimelig dyr, så der findes altså en billigere måde at gøre det på. Så standardterminalen, som sagt, den kan gå igennem kabinettet uden problemer. VBT-terminalen her, den kan kun gabe over 9 mm. Men det giver altså en fordel i, at den er lavet med ren kobber indeni, i stedet for jern og nikkel, som de billige er. Så det vi gør, det er, at vi fræser simpelthen en cirkel ud her, en passende størrelse, for eksempel 10 cm i diameter, 100 mm. Og så laver vi afstanden imellem de to huller her, den er 30 mm, og hver hul er 10 mm. Så passer det med, at VBT-stikket her kan gå igennem. Og så var der lige udskæringen til basporten. Den skal være 97 mm i diameter, og det vil sige 48,5 mm i radius. Og det var vores centerpunkt, og den tegner vi op til. Jeg kan i øvrigt sige, at vi prøvede faktisk 5 forskellige porte, da vi lavede højtaleren her. Bare for at være helt sikker på, at vi havde den port, der havde den bedste bastuning til præcis det her projekt. Så det er en lang omgang, når man først udvikler sådan en højtaler her, men det er alt sammen for at gøre det nemt for jer i den sidste ende og være sikker på, at I får det rigtige resultat. I den her skulle vi have VBT-stik i, og det vil sige, at der skal jo undersænkes noget her. Men vi starter lige med at bruge op til selve stikkene. Det er altså det gennemgående hul. Og så skal vi også lige have, så vi kan få stiksaven i her til vores basport. Sådan. Sådan der. Så er vi skåret pænt ud. Så er det lige at se, om det passer. Og den går lige bestemt fint stramt i. Sådan der. Og så skulle vi have fræset noget materiale væk her, så vores terminaler de kan blive lidt undersænket. Og borer vi lige mellem de to huller. Og det er igen vores 5 mm bor. Og så er det egentlig bare at indstille vores cirkelstyr til at vi får den radius vi gerne vil have her på omkring terminalerne. Og dybden den har jeg sat til 1,3 cm, 13 mm, og vi har jo 19 mm godstykkelse, så det giver os 6 mm tilbage her. Vi skal også have resten af materialet væk herinde i midten. Så det vi gør nu, det er at vi giver cirkelstyret her en endnu mindre radius. Vi rykker den simpelthen lige en tand ind her. Du skal bare passe på, at bit og metal ikke kan røre hinanden. Hold lige 1 eller 2 mm fri derinde. Det var altså det her lille stykke, der sad herinde og holdt vores fræser, som kom løs til sidst. Og så har vi perfekt udskæring her til vores terminaler. Nu er materialtykkelsen sådan, at det passer til VBT-stik. Gevinden kan nå igennem, og vi har en pæn undersænkning af dem. Og så lige afslutningsvis vil jeg lige give jer en idé til sokkel. Det er faktisk ikke svært at lave en fod til sådan en her, og
Det er jo kun fantasien, der sætter grænser, men det giver altså lige det sidste rigtig fede indtryk af højtaleren, at foden også er pæn. Man kan jo vælge, hvis man vil være den lidt tyk, og lægge 2 MDF dobbelt. Skrue den op her. Sørg for at skrue dem, fordi delfilteret sidder i bunden, og det vil du gerne kunne komme ind til, hvis du skal opgradere eller lege med højtaleren. Så sådan her, og så lige skrue dem op i her, så den sidder fast. Og hernede så kan du så sætte spikes under, så den bliver løftet. Sørg for at få fødderne færdige og få dem med ind til maler, så det hele det er klar, når det kommer tilbage. Og nu bliver højtalerne forberedt for første grunding. Det er sådan, at der bliver grundet og mellemslebet, inden at det får klarlak, og så inden det toplak. Højtalerne her, de skal være matsorte. Så efter grundingen her, så er der altså mellemslibning, og så er det grunding igen og en ny slibning, og så bliver det klarlak og toplak. Det er syrehærdende lak, der benyttes. Der er jo ingen grund til, at vi spilder tiden, imens højtaleren den er ved maler. Lad os få samlet delfilterne. Det her, det er et delfilter. Det er stumper til. Der er 15 komponenter i, og det er bestemt ikke nogen svær opgave. På vores hjemmeside finder du diagrammet her. Det er tegnet op i størrelsesforhold 1 til 1 i forhold til komponenterne. Og du kan tage det her stykke papir og lægge hen over en plade, du har lavet til at samle delfilteret på. Sådan her. Og så kan du faktisk tage de her prikker, der er her, og mærke dem op. Det er der, hvor vi skal have kabelbinderne igennem, sådan at vi kan holde komponenterne på plads. Jeg har lavet 4 sorte plader her. Det er kun 3 mm fibertræ, men det er meget stærkt, og så er det nemt at bore i. Her der har vi de prikker, vi omtalte før, til kabelbinderne. De skal lige mærkes op alle sammen, og det gør vi bare lige med syl her, så vi lige har en prik ned i. Og når vi har gjort det med alle sammen, så kan vi begynde at bore op. Vi mærker, at jeg har lige lagt en overskydende stump MDF i bunden, for at vi ikke borer ned i bordet selvfølgelig. Og jeg laver her til 4 gange, det er fordi jeg skal lave 2 sæt. Men ellers så kan du bare bore til 2 til dit eget sæt. Så vi laver huller. Lad os få samlet noget delfilter. Diagrammet har vi her foran os, og vi tager dem bare slavisk en for en. Det er ligegyldigt, hvor du starter henne, og det er ligegyldigt, hvordan du vender komponenterne. De er alle sammen bipolare, hvilket betyder, at du kan vende dem, som det passer, med de her løje ben og sådan noget der. Så der kommer et billedudlæg af det færdige filter her. Det finder I på hjemmesiden også. Og når I så tager tegningen, som er her, og holder op sammen med billedet, vil I se, at det er absolut en overkommelig opgave. Du behøver ikke at være ingeniør på det. Se lige her. Den her, det er en stor en, så der skal bruges 2 kabelbinder, og dem kan man bare sætte sammen, så kan man øge længden på dem. Som I måske har bemærket, så er komponentkvaliteten her væsentligt højere end noget, man finder i ret mange andre højtalere på markedet. Det er det, vi har råd til. Det er lidt luksus, vi kan tage os, når vi bygger højtalere selv. Og det er sådan her i BD7-2-filteret, der er alle komponenter, hvor de nu sidder henne i kredsløbet, valgt ud efter den type, som samlet set gav den bedste klang på højtaleren. Selvfølgelig er vi ikke gået amok med 6.000 kroners kondensatorer og sådan noget, fordi det giver ikke mening i et projekt som det her. Det kommer først, hvis du skal ind og lave noget helt sindssygt. Og det gør vi også en gang imellem. Men altså her, BD7-2, super højtaler. Og mellemtonen, den har absolut de fleste komponenter. Det er faktisk mellemtonekredsløbet. Fordi den skal jo skæres. Først skal den skæres ned efter imod bassen,
og senere skal den skæres opad imod diskanten, og så skal den lige korrigeres, så den får den rette frekvensgang. Det er en meget, meget vigtig del, at mellemtonen den fungerer, fordi den binder hele højtaleren sammen i den sidste ende. Se, fordelen ved at samle et filter på den her måde, det er, at komponenterne kan få direkte forbindelse til hinanden. Det skal ikke ned i en printbane først og løbe et stykke i den, og så videre op i den næste komponent. Her der er direkte forbindelse imellem alle komponenter. Jo mere fysisk kontakt du har skabt her imellem delene, loddepunkterne, desto bedre. Jo nemmere er det at lodde det. Vi skal have spole og kondensatorer til at nå sammen her. Jeg bruger VBT sølvlod til den, fordi det smelter utrolig nemt. Din loddekolbe, det skal bare være en 35 eller 30-40 watt deromkring. Det er rigeligt, og det behøver ikke være nogen dyr en. Men sådan her, indtil alle punkter er forbundet. Og varme materialet op, tilføre lod til den. Giv det et øjeblik og giv slip. Så er der forbindelse. Og her, på den side her, det er vores indgang. Det er fra terminal plus på højtaleren. Så går strømmen ind her, og det løber igennem mellemtonekredsløb, baskredsløb, diskantkredsløb. Og lige den sidste lodning, inden at vi kan begynde at montere delfilteret i højtaleren og tilslutte terminaler. Sådan. Der findes rigtig meget religion omkring terminaler. Hvad for nogle skal man vælge? Skal man bare vælge nogle billige søm? Eller skal vi gå op og vælge noget VBT? Jeg vil slet ikke gå ind i den debat her. Jeg vil bare sige, der er ikke nogen ting, der bliver ringere af, at man bruger noget bedre. Og så lader det være op til økonomien at bestemme, om det nu skal være denne her. Det helt almindelige stik, som kommer som standard med højtaleren her. Der bruger man bare 2 huller og skruer dem i, og det er det. Så har vi VBT med terminalplade og stik på. Det er lige til at sætte i her. Rektangulært hul, det er det du skal lave, og så kan du skrue dem i her. Og endelig så har vi jo den løsning, som vi fræsede ud til i det ene kabinet. Det er en billigere løsning end at købe terminalpladen. Og vi bruger her VBT NextGen teknologien. Den går i al sin enkelhed ud på, at der bliver brugt rent kobber under forgyldningen her, og der er nøjagtigt den mængde materiale, der skal være for signaloverførsel, hverken mere eller mindre. Det er bare at sætte i her og spænde til fra den anden side. Og du sender bare en mail, hvor du lige spørger om pris på det stik, du nu har fundet på vores side, du kunne tænke dig at få på. Så laver vi en god pris på det sammen med kittet her. Men altså kun hvis du ønsker noget andet end standardstikkene, der følger med kittet. Før vi lægger delfilteret i, sætter vi lige lidt silikon her omkring kablerne, så de huller her de bliver helt tætte. Det er for, at der ikke kommer uønsket pustelyd i kabinettet. Og så skruer vi vores delfilter fast i bunden her. Det er selvskærende skruer, så det er bare at give dem 2-3 stykker af dem, og så går det ingen steder. Og nu gælder det om at holde tungen lige i bukserne, eller hvad det nu hedder. Rød tekst skal være til enhedernes plus, ubetinget hele vejen igennem. Det holder vi fast i. Vi fortænder lige enderne her, og så begynder vi at lodde dem fast. Og de første 2 kabler her, det var til bassen, og bassens plus, den har vi her. Så tager vi rød tekst til bass plus. Og det er altså nemmest at så komme lodtænden på først, især hvis du står alene med det, som jeg gør her. Eller så er der en eller anden kammerat, der må holde, og så brænder han fingrene, og når han siger af, så er den som regel god nok. Og herinde, der var vores fælles minus, så der skal vi have minus til basser, loddet på her. Og det er jo så herinde, hvor du skal være lidt opmærksom, fordi
polaritet på mellemtone og diskant skal jo vindes på BD7. Men altså her er bassen helt enkelt, plus dertil og minus herud til. Og det gælder for dem begge to. Så har vi vores mellemtone. Det var den, der skulle have omvendt polaritet. Så der tager vi den her med tekst på og lodder på inde på minus. Og så tager vi plus og lodder på herude. Ligesom det er vist på diagrammet. Og diskanten er det samme. Den skal også have omvendt polaritet. Så der er det altså minus. Vi sætter herude til plus. Og den med tekst på, som vi sætter herinde på minus. Og så til sidst skal vi lige lave vores tilslutning fra terminal og ind til delfilteret. Det her det er den, der er herude er markeret med hvid. Så den bruger vi som minus. Så den går over til vores stillepunkt, vores minuspunkt her. Og der er den, der er markeret med rød. Den går til plus lige her. Se, nu er det lige før vi kan få lov til at høre det. Rød tekst på kablerne til plus på enheden. Det er den med den brede terminal tilslutning på. Vi kan vælge at lodde, eller vi kan vælge at bruge kabelsko. Begge dele fungerer fortræffeligt. Gør hvad der er nemmest for dig. Et godt råd, når du vælger at lodde dem på, det er at lade kablet gå ind igennem det lille hul, der sidder her i terminalen. Fordi så kan det støtte der, imens at du i ro og mag kan komme loddetin på herude. Og lige så fint lodde den fast. Sådan. Og bemærk, at jeg har markeret med 2 streger. Det var fordi den var til mellemtone, og 1 streg er til diskant. Og de kabler hernede, de har 3 streger tilbage. Og når vi nu har loddet på alle enhederne og sikret os, at alle forbindelser er rigtige, så skruer vi enhederne fast. Husk at centrere dem sådan lidt pænt. Altså sørg for, at skruerne er rimelig symmetriske. Hvad er det så lige BD7-2 den kan? Jo, ser du. Mellemtonen. Den sidder her øverst. Den har et stort motorsystem. Den har et løst ophæng, der gør den lynhurtig. Den har den rigtige form på bølgen her, der går ind imod membranen. Alle forudsætninger for at levere rigtig god mellemtone er opfyldt. Det, at den sidder heroppe, det gør, at vi får et enormt stereoperspektiv. Et rigtig flot soundstage. Det er en af de ting, som jeg lægger meget vægt på med højttalere. Diskanten, den skal sidde i ørehøjde. Så tæt på ørehøjde som muligt, fordi de lydbølger, de falder først af. Igen, så har vi et stort kammer, et stort motorsystem, et stort dome. Det gør, at den her diskant bliver aldrig nogensinde anstrengt at lytte til. Samtidig har den en waveguide her, der gør, at den kan gå meget langt ned i frekvens og aldrig blive hård og betonet. I gamle dage så man det her som et fy i hi-fi, fordi det er jo næsten et horn. Men det er det altså ikke her. Der virker det mere som en waveguide, der giver den rigtige spredning og en meget lav egenresonans på enheden. Mange af de samme ting går igen på basserne, der er valgt. Det er også for Wavecore. Det er en papirmembran. Den er lynhurtig. Og igen, bølgen her, den har den rigtige form ind imod herinde, så ikke vi har nogen kantrefleksioner herude på bølgen. Stort magnetsystem, og så 2 af dem selvfølgelig, for at give det lydtryk, vi gerne vil have i BD7-2. Og endelig så har vi delfilteret. Det har taget meget lang tid at udvikle til BD7-2. Til gengæld så er det uhyre præcist, både på frekvensgang og det lyttemæssige. Vi har skiftet mellem utallige genrer, utallige målinger, for at være sikker på, at det helt ned i detaljen er det mest optimale filter, man overhovedet kan lave til den her trevejs højttaler. Og så lige her til sidst et par praktiske informationer. Basrefleksporten, der sidder bag i, den korter du ned til 14 cm. Sokkelen, den kan du lave som du har lyst, bare dit eget design. Du kan vælge at skrue den fast op i kabinettet eller stille den løst ovenpå med nogle filtduber imellem. Her der står højttaleren på filtduber på gulvet, så I kan få spikes ned i trægulvet. Og når vi er sammen med en højttaler, så er det første der sker, det er, at den bliver kontrolmålt for at se om alting er okay. Kør lige en frekvenssweep på den for at se om alt er som det skal være. Og det er du også velkommen til. Når hvis du har bygget BD7-2
og du godt lige vil have dem tjekket, så er du velkommen til at komme forbi med dem og lige få dem målt igennem. Det er ikke nødvendigt strengt taget, hvis du har fulgt anvisningerne slavisk, men bare for en god ordens skyld skal du være velkommen. Og ikke mindst, rigtig god fornøjelse med jeres musik de næste 20 år. Den her højtaler, den er lavet til at holde, og den er lavet til at spille.